I turn the music up, I got my records on. I shut the world outside until the lights come on. Maybe the streets are light, maybe the trees are gone. I feel my heart stop beating to my favorite song. Selenius også kunne bibeholde sin selvtillid, måske få en mulighed. I hvert fald afslutte i går i den samme mål. Kan Kasper Kusk er det med sit gode venstre ben. Lige nu så er der masser af plads til Kusk over i modsatte side. Fuldstændig blank. 2-0 til OB. Lige hurtigt. Topfattet på. Lagt dem videre, det kan være, at der bliver mulighed alligevel her. Yes, det gør det! Hold om til OB! Så er der kontra, der er 4 OB'er mod 4 Randers-spillere. Og Kasper Kusk får fart. Kasper Kusk ind. Kasper Kusk er i gang til OB. Og så er det Anders Kuh Jacobsen. Han kan afslutte. Kasper Kusk. Kasper Kusk. Tørt. Kusk sætter